Hej og velkommen til. Det er den første video af min sund fornufts undervisning, hvor jeg underviser i ting, som jeg egentlig synes er sund fornuft eller almindelig viden, eller var det engang. Og så har jeg selv fundet mig selv uden noget af den her sund fornuft i dele af mit liv, hvor jeg har tænkt sådan, hvordan kunne jeg ikke have det i baghovedet, eller som det som udgangspunkt, eller forstå det. Men fordi man havde tænkt i så mange andre retninger, eller folk generelt set gør, kan man nogle gange glemme sådan helt sund fornuft. Så i dag har vi sund fornuft inden for seksualitet og sex. Og jeg tænker, eftersom jeg har tænkt i det, så kan det både være det til voksne og unge, eller børn, eller hvad man der vil lytte med. Så helt grundlæggende, så vil jeg starte ud med ideen om, at sex er noget, som typisk en mand og en kvinde har, hvor der er en chance for, at man får børn. Så man forbinder sig selv med hinanden, man mærker ligesom hinanden i hinanden. Og mærker den her forbundethed som en af de primære ting. Det er ligesom at komme hjem i hinanden, det vil sige, det er nok typisk, hvis det er baseret på den her følelse af forbundethed. En man godt kan lide, en man respekterer eller elsker, eller godt kan lide deres vibe, så at sige. Det er nok ikke en, man bare tænker, altså det er nok en, man tænker, det er en god person, og det er ikke nødvendigt, jeg tror ikke nødvendigvis, det behøver at være en, der bare ser allerbedst ud, men en, som man kan sådan se sig selv i, og en, man kan føle, det er en, jeg føler mig hjemme, eller det er en, jeg kan lide, eller det er en, jeg vil have som min partner i en eller anden grad. Det vil sige, jeg tænker i hvert fald, det var udgangspunktet en gang, det der med, at det er noget, hvor man forbinder hinanden, fordi det er fysisk det, man gør med hinandens kroppe. Det var også noget med, at man gerne ville finde en, som havde lidt, nogle ens værdier med, eller i hvert fald, som man følte sig forbundet til at stole på. Fordi tidligere, så var ideen, så er der en god chance for, at du får børn, hvis I begynder at have sex, ikke? Så du vil ikke bare have sex med hvem som helst, specielt som kvinde, fordi så kunne kvinden stå helt selv, uden nogen til at hjælpe hende i den her sårbare fase, hvor hun både går rundt og er gravid, og hvor hun har små børn, som hun skal tage sig af, og hun skal bruge ekstra mad, for at kunne nære både hende og barnet. Og for at hun kan tage sig af det, så har hun brug for, at det er en, som hun kan regne med, hun er sammen med. Som kan i klassisk forstand, forsørge hende, og sørge for, at der kommer mad, og der kommer andre ting. Og jeg tænker, klassisk set, så har det nok heller ikke kun været en mand og en kvinde, så har det måske været en stamme, ikke? Og det vil sige, det har også været et spørgsmål om, at det var en mand, der måske var socialt respekteret og accepteret, så hun kunne være sikker på at være godt stående, hvilket betyder, at man kunne få mad, og man kunne få nogle af de her ting, som stammen i fællesskab sørgede for. Og desuden så gælder det også mand. Hvis manden ikke vælger en ordentlig kvinde, og smider ham ud og siger, nu vil jeg ikke se dig mere. Noget, som ikke bliver snakket så meget om i dag, det er det der med, jamen, så kan han ikke få lov til at se hans egne børn, se hans eget afkom. Det kan også være smertefuldt for en mand, selvom at moren måske har en anden forbindelse til hendes børn, når de er helt små, eller en anden type forbindelse, lad os sige det sådan, og har den her tryghed og nærende følelse omkring deres børn, typisk, eller giver deres børn det, ikke? Man også ønsker det. Og man har mere den her udfordrende og legende og lære børnene ting, som er lidt vildere, typisk. Men det er stadigvæk smertefuldt ikke at måtte se sit barn. Så det vil sige, der er en eller anden form for tillid til hinanden, til at sige, vi kan lide hinanden, og vi har lyst til at holde hinanden i hinandens liv. Først ordentligt over for hinanden. Og i dag, selv hvis der kommer en skilsmisse,
jeg har sex med en, fordi jeg har en vis form for tillid, som en jeg faktisk tør have sex med og vil risikere at få et barn med. Øhm, så at sige, og måske endda har lyst til at få et barn med, fordi jeg godt kan lide dig, og har lyst til, at vi skal have det her sammen, og jeg har lyst til at forbinde mig med dig på den måde, og have den oplevelse med dig. Så, og nogen mener i den her forstand, at mænd var mere naturlige, nogen der gik rundt og havde sex med flere, fordi at de netop, vi har potentialet til at kunne gøre mange kvinder gravide, hvor kvinder kan kun blive gravid med et barn ad gangen, ikke? Og der er kun en mand sæd, der ligesom er i hende. Hvor manden kunne gøre 100 kvinder gravide potentielt set, eller 1000, uden problemer. Så der er nogen, der mener, at det er mere naturligt for manden, og derfor at i dag, at mænd bliver betragtet som mere seksuelt udadvendte og opsøgende, lad os sige det på den måde, eller har en stærkere drive i den retning. Jeg har hørt nogen, der påstår det modsatte, at de mener, at tidligere blev kvinden anset som dem, der havde et større seksuelt drive. Jeg tror både for mænd og kvinder, men endnu mere for kvinder end for mænd, har kvinder brug for at føle sig trygge for, at de har lyst til sex. Det vil sige, at de skal være et sted, hvor der er nogle grundlæggende ting, der bliver taget sig af, og de føler sig trygge i det, trygge i deres fremtid, og whatever der skal til for det for dem. Og det er jo noget af det, som mand så kan hjælpe med, ved at provide. Og så er det den her klassiske mand-kvinde, så at sige, relation, ikke? Og det kan der være en god tilfredsstillelse i, og jeg tror, at alle, der har prøvet at have børn og har været i et forhold gennem længere tid, kan mærke, at der er noget af det, som er tilfredsstillende for en mand, når du giver noget til din kvinde, og hun kan lide det. Og på samme måde som kvinden, når din mand giver til, så at sige, tilbyder dig noget, som lige var det, du havde lyst til. Ikke? Der er en gensidig tilfredsstillelse og glæde i det. Og på samme måde, hvis vi tager sådan den der klassiske rolle, og i dag, at det er jo ikke absolutter, men det er sådan en tendens, så kan der være en tilfredsstillelse i at komme hjem til kvindens hus, eller der, hvor hun ligesom holder stedet, gør det ordentligt og hyggeligt, som mand, og ligesom blive budt indenfor, eller hun laver et måltid mad til dig, og det kan føles som noget specielt, og noget, der går i hjertet, ikke? Man siger, vejen til en hjertes hjerte er gennem maven. Og nogen siger, mave er sex. Det er ligesom er vejen til det. Så det giver jo god mening ud for de her klassiske ting med, at så kommer manden, lad os sige, kvinden er gravid, han kommer hjem med et eller andet, han har fanget. Men det betyder ikke, at kvinden, fordi hun er gravid, slet ikke laver noget. Det kan være i perioder, hvis hun har en svær graviditet, at hun ligger ned, og de andre i stammen. Men så er det kvinderne, der går og tager sig af tingene i lejren, fordi det var mere oplagt, at det var mænd, der var ude og forsørge og finde ting til dem. Og jeg tror stadigvæk, de instinkter og impulser, de lever i os i bedste velgående i dag. Så i forhold til at have et velfungerende, så at sige, ægteskab eller relation, så kan det være nogle ting, man kan overveje, som helt instinktivt bare er det, der virker for mænd og kvinder i forhold til at have gode relationer. Det er det, jeg selv har, når jeg kigger rundt på folk rundt omkring, og ser de frustrationer i mig selv og i andre, så tænker jeg, hvis vi havde fået noget mere at vide omkring det her, eller bare havde tænkt lidt mere i forhold til det her, faktisk taget det lidt seriøst, sige, der er faktisk nogle grundlæggende forskelle mellem mænd og kvinder. De er ikke så store, men i vores relation til hinanden, i forhold til børn, i forhold til at have en familie, er de relativt forskellige roller, typisk. Så vil der være nogle mænd, der elsker at lave mad. Mig selv er en af dem. Hvilket kunne betyde, at det var ellers en klassisk kvinderolle, kunne man sige, som en mand sagtens skulle tage. Og der vil være nogle kvinder, der har nogle maskuline tendenser til for eksempel at kan lide store maskiner, eller kan lide at gå på jagt, eller whatever det nu er, som vil være klassisk maskulin. Det er der rigtig plads til. Ikke? Der er forskelle i vores attitude. De mest aggressive mænd
Det er klart, de allerbedste jæger, de vil nok være mænd, og de allerbedste omsorgsgivere vil nok typisk være kvinder. Men det vil være glimrende jægere, som også er kvinder. Der vil være glimrende omsorgsgivere, som også er mænd. Men for eksempel, når børn er helt små, så vil det typisk være kvinder, som er bare så meget bedre til at tage sig at skabe den her tryghed med deres børn. Jeg har næsten ikke set nogen undtagelser på det, når jeg har mødt folk. Altså ideen om, at mænd også kan give omsorg til babyer. Selvfølgelig kan vi det. Og hvis det er det eneste er, så, og babyen har grædt ud, og så bliver det jo dig, der tager dig af det. Men typisk er kvinder bedre til det, og det vil sige, at der er forskel i os. Og så er det de her forskelle, der kommer sammen, når vi så har sex. Og det vil sige, at grunden til, at de her ting er relevant i forhold til sex, det er fordi, at grunden til, at den her screening-proces med, hvem man gerne vil have sex med, faktisk kan være vigtig. Fordi traditionelt set, så var der risikoen for at få et barn, og så kunne det jo have forskellige betydninger og implikationer. At det så også kan være et tilsvarende energetisk eller spiritualistisk idé om, at man forbinder sig, når man har sex, eller man på en eller anden måde bliver et. Det er jo en fysisk ting, men de ting, som er fysisk, har typisk også et underliggende, i min verden i hvert fald, energetisk element. Det vil sige, hvis man forbinder sig fysisk, så er der nok også en eller anden grad af energetisk forbindelse, som det som matcher det. Så jeg synes stadig, det giver mening at vælge dem ud, som du har lyst til at have den her intimitet, eller den nøje, som jeg også oplever, at folk generelt set gør, overordnet set. Og specielt når man begynder at se det her som den her forbindelse, og mærke, så at sige som mand, at være oppe i kvinden, eller kvinden at være fyldt ud af manden, at det er ligesom den her oplevelse, som er noget helt specielt, og hvor man ligesom er sammen og er nært med hinanden fysisk og emotionelt. Og tit så er det ud over ord, ikke? Det, men der man sidder og snakker sammen, det der man mærker og rører og fornemmer hinanden. Ja. Så kom 1960'erne, og så kom prævention, hvilket betød, at nu var der mulighed for at have sex med folk med mindre chance for at blive gravid. Det kan stadig ske, ved. Uanset om du bruger kondom eller p-piller eller næsten hvad du gør, så er der en chance for, at noget af sæden sætter sig fast på ægget op i kvinden og går sammen og bliver til den her starten på det her nye baby, der begynder at vokse og tiltrække til sig selv, hvad den har brug for. Og 9 måneder senere, så er kvinden bliver gravid. Men det er ikke så sandsynligt. Her så har vi jo selvfølgelig nogle religiøse folk, der vil sige, det er ikke sådan en god ting, fordi det er naturligt, at man skal blive gravid. Det var sådan, det var meningen, det var. Så det at forhindre en graviditet er uetisk. Og nogen vil sige, nej, det er godt. Det er en frisættelse af specielt kvinden, men også manden, så vi kan have sex uden at skal forbinde det med noget dybere, med nogle konsekvenser. Så det vil sige, nu kan vi have, nu begynder ord som meningsløs sex at opstå, eller tom sex. Så ideen om, at det er bedre at have sex ikke med nogen, som du nødvendigvis vil have et forhold med. Også fordi, at ideen bliver så, at du skal have en karriere eller et job først, og så skal du først egentlig, hvor du er lidt ude af den allerbedste fødedygtige alder, når du bliver omkring 30, begynder at have børn. Fordi så kan du tage en uddannelse, før du får børn, så du har en mere stabil, både som mand og kvinde, økonomisk situation, og så skal du aflevere dine børn i institutioner for de 9 måneder i dag i Danmark, og så skal de meste af tiden ikke se deres forældre. Det er ligesom normen i dag. Derfor så med den forventning, så synes de fleste ikke, at det er positivt, eller så synes de fleste, at det er en positiv ting at have mulighed for at have sex med nogen, som du ikke er nær ved. Og selv hvis du er i et forhold med nogen, som du gerne vil være sammen med på længere sigt, og selv kunne styre og kontrollere, hvornår ønsker vi at få det her barn. Så hvis du er 18 år og begynder at have sex med din kæreste, så kan I godt vælge til 22 eller 24 eller 28 eller 30 til at sige, nu vil vi have et barn.
planlagt ønskebørn, som jeg kalder det. Så det der nogle gange sker med det, det er, at så tager man væk, så glemmer man de her grundlæggende ting, som stadigvæk, tror jeg, biologisk og instinktivt ligger i os, at sex er noget, vi forbinder med nogen, vi egentlig godt kan lide, og nogen, vi er tæt på os selv, og nogen, vi gerne vil forbinde os med mere. Og det er der stadig mange, der efterlever. De værdier, bare uden at ønske at ville have børn. Der er stadig en lille risiko for det, men det bliver betragtet som en negativ risiko. Ja. Så jeg tror, grunden til, at en af de tanker, jeg havde med den her video, det var lige at koble eller forbinde den her oprindelige idé om, at sex kan lede til børn, at der er de her naturlige roller mellem mænd og kvinder i forhold til for børn. Altså, og der er forskellige egenskaber, vi har, og som er helt instinktivt. Altså, jeg hørte et sted, at når mænd leger med deres børn, så udløses dopamin, som er sådan et glædesmiddel i kroppen. Og når kvinder giver omsorg til børnene, så udløser deres glædes stof i hjernen. Og jeg har da også oplevet at ligge med min lille dreng på brystet. Han lå og sov på mig 4 timer i streg, lå på min brystkasse, da han var helt spæd. Det var helt fantastisk. Jeg lå bare et stort smil på alle 4 timer, selvom jeg lå ukomfortabelt. Men jeg må også sige, at den måde, jeg er sammen med mit barn på, er væsentligt forskellig fra, hvordan moren er. Og jeg ser næsten ikke nogen undtagelser på det her, men leger mere vildt med deres børn. Og det er godt, og det er naturligt. Og kvinderne tager sig af at beskytte dem. Mændene tager sig af at sørge for, at de får nogle udfordringer. Hvilket nogle gange, hvis mænd og kvinder igen ikke forstår hinandens roller her, ikke forstår, at vi faktisk er forskellige her, så føles det som om, at vi kæmper imod hinanden, fordi vi kommer fra hver vores synspunkt. Hvis vi forstår, det er nok, det er meningen, hun skal være beskyttende. Okay? Så det, at hun tager sig af den her tryghed for barnet, det er en rigtig, rigtig god ting. Der er noget, som jeg ikke ser lige så meget som hende. Så det kan godt være, at jeg gør det. Personligt så er jeg programmeret meget til at tage mig af tryghed. Det er en vigtig ting. Men det er primært det, moren tager sig af. Også, og man kan sige faren på et større niveau, med at hjælpe moren med at føle sig tryg i huset, og så får der mad og whatnot. Der ikke er hul i huset. Hvis der kommer nogen indbrudstyve, så er det nok typisk far, der står ind, som er fysisk stærkere. Og vi hjælper hinanden med at føle os tryg på forskellige niveauer, men det vil sige, og far vil typisk lege med barnet, og hvis moren forstår det, og så siger, ja, det er godt og vigtigt, at han leger med barnet her. Og det er ikke noget, jeg behøver at gribe mig ind i. Jeg kan godt værdsætte det. Værdsætte, hvor god han er til at lege med barnet, selv hvis jeg synes, det er i forhold til, hvad jeg vil gøre. Men det er ikke min standard som mor, der skal bruges på det. Og det er heller ikke fars standard for, om det her det er kedeligt, eller det er for overbeskyttende, når mor er sammen med barnet. Fordi hun har nogle andre instinkter, som kan være rigtig gode. Så kan man altid snakke sammen igen, valg af partner, værdier, og hvordan man gerne vil gøre tingene overordnet set, og hvad ens pædagogiske tilgang til tingene, og hvordan lærer vi tingene, hvordan sætter vi rammer, hvor meget rammer sætter vi, hvor lidt rammer sætter vi, hvor meget går vi med børnenes natur, hvor meget skal vi styre som forældre, hvordan tingene skal være, så det bliver rart for alle. Og det vil sige, der kan være forskellige tilgange, men jeg tror, det er vigtigt at forstå, at for det første, der kan ske at komme barn ud af det, når du har sex med nogen, og det, hvad skal man sige, det vil alt andet lige føles bedre, hvis du gør det med nogen, du faktisk kan lide. Man kan godt have fantastisk sex med nogen, hvor det kommer fra alt muligt andre steder. Man kan føle sig frigjort, man kan føle sig stærk. Men jeg tror ikke, der er nogen, jeg kender, som har oplevet intim sex, og som har oplevet nær og har lyst til at være i et med den her anden person, og synes, at det overhovedet var sammenligneligt. Så
man kan gøre præcis, hvad man vil. Jeg tror, og jeg tror, de fleste vil være enige i, at hvis man skulle vælge, vil man nok hellere vælge den her intime sex. Men fordi vi i dag har prævention og har alle de her muligheder for at styre tingene, så har vi mulighed for også at vælge noget af det andet. Nogle har flere partnere, nogle har forskellige ting, hvor vi kan både overdrive den her mand-kvinde, de her roller, vi kan alle mulige ekstreme ting ud i sex, hvor folk binder hinanden op, eller de laver rollespil, eller de prøver forskellige ting af. Og det kan være både, hvor manden er mere dominerende, det kan også være, hvor kvinderne er dominerende, og de leger rundt med de her roller, fordi det bliver mindre fastlagt, nu hvor sex i mindre grad fører til børn. Så de her roller ikke bliver så indbygget. Og det kan der naturligvis være noget spændende i at udforske det. Ja. Så jeg tror bare, jeg har lyst til at kridte banen op og så sige, at der er de her ting, som er mere grundlæggende, og der er de her ting, som så nu bliver en mulighed, men vi er stadigvæk primært wired til det andet. Men det betyder ikke, at der ikke er nogen, der kan have glæde eller gavn af at udforske de her ting, eller folk, der har haft det svært med sex forhold, kan komme i kontakt med deres, så at sige, deres mandighed, eller deres kvindelighed, eller deres et eller andet seksualitet overhovedet, ved at bruge nogle af de her anderledes tilgange til det, som gør, at man overhovedet kan begynde at have sex på en rar måde, hvis man har oplevet traumer omkring det tidligt i ens liv. Men mærk efter, hvad du synes. Ikke? Det er jo også det, der er i dag, at man kan selv mærke efter, hvad man selv synes giver mening. Jeg har lyst til at lige give den her historiske baggrund, fordi jeg oplever tit det der, at også fra mig selv, at man kan helt glemme, at sex har noget med børn at gøre primært. Det betyder ikke nødvendigvis, at alt sex behøver at føre til børn. Og det gør det heller ikke. Heller ikke engang naturligt. Men der er en risiko for det, og der er ligesom den her forbundethed, der ligger i det. Hvis du gerne vil se dit afkom, og hvis du og hvis du gerne vil kunne lide den anden partner, du er med og har det her, deler det her med, så synes jeg, det er meget godt at huske på, at det er faktisk basisen for sex. Og så er alle de andre de muligheder, man kan lege med, ud fra at vi måske har mere overskud i dag. Der er ikke nogen, der sidder og tænker på, om, eller i hvert fald de fleste af os tænker ikke på, om vi får mad i morgen, og vi har prævention, og vi kan styre, har større kontrol over vores kroppe, end vi havde tidligere. Men der er stadig nogle ting, der er typisk for mænd, der er stadig nogle ting, der er typisk for kvinder. Så er der nogen, som er lidt anderledes. Der er nogle mænd, der er mere feminine i deres tendens, og der er nogle kvinder, der er mere maskuline i deres tendenser og karaktertræk. Og derfor har nogle gange fører det til andre præferencer, og nogle gange gør det ikke. Der er feminine mænd, der har koner, og der er også feminine mænd, som foretrækker sex med andre mænd, og vice versa med kvinder. Ja. Så det var min, seksualundervisning for i dag. Jeg havde bare lyst til at snakke om det, fordi af en eller anden grund, i hvert fald for mig selv, så kan vi nogle gange glemme de her helt grundlæggende ting. Og måske er det præcis sådan, du har tænkt hele livet, og tænkt, Mikkel, hvad fanden snakker du om? Sådan her det ved alle sgu da. Det er godt, det håber jeg. Men man kan godt glemme det grundlæggende i den her virkelighed, hvor både sex er tabu, og det er ikke noget, man snakker så meget om, og hvor vi har taget så meget udgangspunkt i, det har været den her frigørelsesbevægelse, der har gjort det traditionelle til dårligt, eller til kedeligt, eller til kærlighedsløs ægteskaber og sådan noget, uden helt at forstå, at en af grundene til ægteskaberne opstod oprindeligt. Nogle siger på grund af kirkens undertrykkelse af seksualitet, eller af nogle påstår endda, at det er kvinder, der blev undertrykt mere end mænd i forhold til ægteskab, altså man kun havde sex med en, eller monopoliseret det og sat regler omkring det, og det kan der helt klart have været noget sandhed i. Men der er også en naturlighed i det der med, altså det repræsenterer den her struktur med, at når en mand gør en kvinde gravid, og hvis han har lyst til at være omkring hans barn, eller det barn, som kommer fra ham, lad os sige det sådan,
så er det nok en god idé i, at de holder kontakten og holder en nær relation. Og det kunne man strukturere som et ægteskab, og det er tit der noget af den største glæde i og meningsfyldthed i vores liv opstår. Og som gør, at vi bliver villige til at tage ansvar på os, som vi aldrig før ville være villige til. Fordi det er så meningsfyldt, fordi det er så stort. Er det meningen, at alle skal have børn? Jeg ved det ikke. Nogen virker mere interesseret i andre ting. Og det kan være, at det ikke er alle, der har evner for det. Måske nogen mere skabt til at være leder af en stor virksomhed, og dermed ikke har en personlighed, der vil være god til børn. Jeg ved det ikke. Man må mærke efter for sig selv, og prøve at finde ud af, hvad man er. Det er også lidt af den her rådløshed i vores tid, at vi genopdager ting. Tidligere tog vi for givet, sådan her er det, eller kirken sagde, sådan her er det, eller videnskaben sagde, sådan her er det, og nu bliver det sådan lidt mere en lad os selv forholde os til videnskab og religion eller spiritualitet, som vi nu selv synes, og selv finde frem til, hvor står jeg på de her ting. Men der er stadig noget viden, som jeg stadig synes, vi kan kalde for viden, som vi kan tage frem, og vi kan lære. Og det synes jeg giver rigtig god mening at starte ud med et eller andet, som vi nok kan alle sammen være nogenlunde enige om, som en god basis, og begynde at filosofere ud fra. Så det var derfor, jeg lavede den her video, og have en rigtig, rigtig dejlig dag.